Hej Mette. Jeg vil lige prøve at lave de her opgaver her på en YouTube video, sådan at du kan sidde og se dem i ro og mag. Du skal på indkøb i et møbelhus, og hvor meget koster en sofa og et sofabord. Du får at vide, at sofaen koster 2.995, og et sofabord koster 995. Det gør så, at hvis vi siger A der, og siger jeg lige A hernede, går du hen til det næste, så siger man lige med. Nu har du lavet Excel om til en lommeregner, så kan du faktisk trykke på prisen for sofaen, og så siger du plus prisen for et sofabord. Klikker du på den nedenunder, så kan du se, der står blå B6 og rød B, blå B5 og rød B6, og det angiver, hvilke felter du har med at gøre. Altså her har vi kolonne B og række 5, og her har vi kolonne B og række 6. Det er de tal, der står inde i de celler, der nu bliver hentet ned her og lagt sammen, fordi jeg satte et plus imellem. Så trykker jeg på enter. Bum. Så vil jeg gerne have, at der skal stå kroner. Så går jeg op på min møntsort heroppe og trykker på kroner. Det er maskinen, der skal trykke kroner ind, hvis der skal stå nogle karakterer, der ikke er tal inde i selve cellen med tallene. Så er det noget, man skal have programmeret, og så skal man altså bruge en af de standardknapperne her til at få tekst ind. Jeg tror faktisk kun det er mønt, enheder, valuta, der kommer ind. Det var opgave A, så vi prøver til opgave B. Hvor meget koster 2 lænestole og et sofabord? Jamen, så den kan man jo svare på ved at sige igen, jeg skal have lavet mig en lommeregner, så trykker jeg lige med, og så siger jeg 2 gange, og jeg skal have nogle lænestole der, og så siger jeg plus et sofabord. Det står der. Bum. 3.985. Hvis man er i tvivl om man nu kommer til at lægge B4 og B6 sammen, og så gange det hele med 2, så gør man det ikke, og det er så fordi der ikke er en parentes udenom B4 og B6. Så der er ikke både 2 lænestol og et sofabord, så man må godt gøre det på den måde, jeg lige formulerede svaret. Igen, jeg kunne da godt tænke mig, at der lige stod kroner. Så jeg klikker på kroner, og i opgave C, der skal jeg så hvor mange penge sparer man ved at tage tilbuddet frem for at købe tingene hver for sig. Ja, altså vi kan jo se, at tilbuddet det kostede 5 kroner. Og så kan jeg så regne ud, hvad det koster at købe tingene hver for sig. Og hvad var det, man skulle købe? Man skulle have 2 lænestole, en sofa og et sofabord. Så jeg siger lige med. Det havde jeg egentlig allerede gjort. 2 lænestole. 2 gange prisen på lænestol. Det har vi haft en gang før. Plus en sofa. Bum. Plus et sofabord. Det vil sige, det er jo egentlig bare at lægge prisen på en sofa oveni B'eren, kan man sige. Men nu har vi gjort sådan her. Det koster 6.980 kroner. Og så kan man, synes jeg nok, altså forklare, hvad man gør. Jeg prøver at flette de 2 celler der. Det gør jeg ved at klikke på den knap her, flet. Og så skriver jeg ind i ordet besparelse. Og på den måde, nu skal jeg så regne ud, hvor meget jeg sparer, ikke? Det gør jeg så ved at trække de 2 tal fra hinanden, nemlig tilbuddet og prisen uden tilbud, som vi starter med at skrive her. Så trækker vi tilbudsprisen fra, og tilbage står der så den besparelse, man får ved at vælge tilbuddet. Der sparer man så 985 kroner. Yes. God fornøjelse med at lave indkøb 1.